Men jeg kan huske første dag, der havde vi lagt sådan en kæmpe plade et eller andet ud på gulvet, hvor vi alle sammen skrev ned, hvad vi havde af kreative ting. Det kan jeg nemlig huske. Nå, ja. Og det Hvad var var også baggrund? Ja, præcis, og det var altså også meget fedt at se, hvor meget forskellige vi var, men hvor meget kreative vi havde til fælles. Ja. Det var altså også noget ved undervisningen, fordi jeg havde aldrig nogensinde været undervist på den måde før. Og vi fik lov til at lave skolens julekort, Ja. eller hvad man kalder dem her. Der måtte vi bare ikke tegne en julemand på, eller noget, der typisk havde noget med julen at gøre. Jeg har ikke gået i skole i 8 år, og jeg har taget enormt svært ved skolen. Men det er på grund af eleverne i klassen, så altså... Jeg vil sige, aldersforskellen gør altså også Ja, lidt. ja. Altså, vi er mere modne i vores klasse, end man måske ville være i en normal HF-klasse. Ja, vi presser helt sikkert hinanden til at gøre vores bedste, ikke? Ja. Fordi hvis de ikke gør noget godt, så vil jeg da gøre det så godt, altså. Ja. De giver også en tolerance over for forskellighed, og det gør det også meget mere spændende at arbejde sammen og lære hinanden at kende, fordi det er så stor diversitet, både aldersmæssigt og baggrundsmæssigt. Og Ja. Jeg synes, vi har grinet rigtig meget. Der er plads til, at man kan joke i timerne, og der er plads til, at man kan grine med og af hinanden. Og det synes jeg er helt vildt godt, at vi har haft det sjovt, imens jeg har været med. folk er mere målrettet og arbejder mere ambitiøst og seriøst, tager tingene alvorligt, og det giver jo også en højere ambitionsniveau i vores hold og den måde, vi arbejder på i undervisningen. De har valgt en designpakket uddannelse, fordi de gerne vil lave noget kreativt. Så dermed har vi alle sammen en fællesnævner, og det er, at vi er kreative.